gerne med. Ja, yes. Det er godt. God tur. Så I går ned. Jeg hedder Signe, og jeg er tovholder på Naturplejekorpset, som er et frivilligt fællesskab, som samler skrald. Og i dag har vi været i Rørvig, og har faktisk været rigtig mange. Jeg tror ikke, at jeg har fået talt. Vi har måske været en 10-15 stykker, som har været rundt og nede ved Strandstien, ved havnen og Toldbodvej. Og vi har faktisk været rigtig godt omkring. Og vi har samlet 13,5 kilo. Og det passer meget godt med de andre gange, vi også har været her. Jeg tror, vi har været her 3 gange før. Og det er aldrig en særlig stor fangst, så det er jo rigtig positivt. Og vi kan ligesom gå hjem og sige, at vi har støvsuget Rørvig for skrald. Og nu har vi lige siddet og hygget os med en masse dejlig mad og wienerbrød og lidt at drikke, som godtfolket i Rørvig har sponsoreret til os. Så tak for det. Det har været en rigtig dejlig oplevelse at samle skrald her med Naturplejekorpset i Rørvig. Og lige da vi kom rundt om et hjørne, kommer der en stor bil og ruller vinduet ned og råber tak. Det er så noget, der gør os glade. Hej, jeg hedder Charlotte. I dag har vi været i Rørvig og samlet skrald, fordi vi er på ferie i Ordrup, hvor vi har sommerhus. Og vi havde set på nettet, at der blev samlet skrald her, og det synes vi var et rigtig godt initiativ, så det ville vi gerne deltage i. Og det har simpelthen været super fedt, både for vores søn her og
for vores familie. Så det gør vi gerne en anden gang.